Gas og hygge dig og... Det gør jeg også. Og så hvis... Ja, jeg har det også... Nej, jeg smider ingen tøj. Jeg vil sgu også gerne ud på den anden side, hvis det er, så kan jeg se tilbage og så tænke, fuck, men jeg spillede ikke på nogle forkerte ting. Jeg er sgu også mig selv, altså. De her dage her, fra onsdag altså til søndag, der er rigtig meget fokus. Der kan du gøre rigtig meget selv. Der kan du virkelig komme ud med den personlighed, du har, uden selvfølgelig at overdrive, men fordi du har fokus på dig fra nu af. Altså det er virkelig meget. Men det er også svært at skal til at vise virkelig, hvem man er, for så er det meget hurtigt. Du skal da ikke vise noget. Bare gør det, som du har gjort indtil. Det er også det. Jeg tænker også, jeg har ikke rigtig behov for at skal hoppe rundt og springe ind i alle kameraerne. Det er heller ikke det, vi siger. Jeg vil gerne oprigtigt sige, at jeg håber, at de folk, som vil bakke op på mig, stemmer på dig. Det er den sødt sagt. Det er jeg glad for, tror jeg. Jeg er rigtig glad for. Så har de lukket bullshit ud. Så er de bullshit. Så er der ingen, der siger sin ærlige mening om mig. Så er der virkelig nogen, der... Min daddy, han sætter et skilt op nede i grillen. Stem på min datter. Ellers så gider han nogensinde at lave mad til jer mere. Under cowboytoasten. Stemmer dig, så får man en pølse. Ja, det var en gratis hotdog. Det er på middag. Den er jumbo-burger. Det er sgu da det, de bruger i sådan noget valgkampagner. Det gør de så også. Få en fransk hotdog, og hvis I så stemmer. Hold kæft, Henrik. Det er tæt på. Huha, ja. Det er også mærkeligt, du skal i firekløver igen. Sidste gang du var på det var også en varme stol, så var det også i firekløver. Det er mærkeligt at tænke på, at hvis der ikke har været 4 nomineringer, så har vi ikke været nomineret. Det er jo derfor, der er 4 nomineringer. Hvad mener I? Jamen, jeg siger bare, at men det har bare været sjovt, eller det er sjovt at tænke på, hvis det kun har været 2. Ja. Så har vi ikke været nomineret. Det er et fedt nok twist, altså sådan. Flere beboerne har samlet sig i hot-toppen.